Den her video er forretning sponsoreret benefit, det er bare en gave, som jeg har fået benefit. Hej alle sammen, og velkommen til den her video, som i dag bliver en... What? I dag skal jeg bare lave en helt klassisk Q&A. Q&A? Ja, Q&A. I dag skal jeg bare lave en helt klassisk Get Ready With Me, hvor jeg skal prøve nogle nye produkter, som jeg har fået benefit, som jeg er mega glad for. Så tusind tak for benefit. Jeg har også en lille giveaway, der kommer her til sidste video, så du skal følge med til det. Den foregår godt nok på Instagram, men I får alt at vide herinde, og så kan I bare gå på Instagram og se det også. Det her det bliver sådan på en måde en tutorial, sådan en one brand makeup tutorial, hvor jeg kun bruger benefit makeup, men det er også en get ready. Det er ikke en godt klar med mig, okay? Jeg tænkte lidt, der var brug for sådan en godt klar med mig her, så jeg lige kunne få snakket lidt omkring mit liv og hvad der sker sådan nogle ting. Jeg var inde på et lille visit hos benefit og fik den her kæmpe store pose med hjem med en masse produkter. Jeg fik den her mega cute lille kamera ting her, og det er simpelthen deres The Professional Kit, fordi jeg har lavet en masse med omkring det her Professional. Hvis I kender Benefit, så ved I 100% godt, hvad det er. Men det her lille kamera her, hvor du sådan åbner op her, og så er det egentlig bare sådan noget ind i. Det har de her fire professional ting, og så står der hvilken rækkefølge, man skal gøre dem i. Look at this. First one, det er den her. Det her, det er deres The Professional Matte Rescue. Den gør, det er den mattifier. Altså selvfølgelig gør din hud mat. Gør din porer mindre. Den ser i hvert fald sådan her ud og er super god. Jeg har nemlig haft en lille prøve af den engang, og der var den vildt god, og den var jeg rigtig glad for der. Man skal faktisk overhovedet ikke bruge særlig meget af den, så jeg ved ikke, hvorfor jeg tog så meget på. Det er fordi, jeg kan godt lide den, okay? Men jeg vil egentlig bare lige snakke lidt omkring mit liv og sådan nogle ting her, fordi at jeg kan huske, at jeg lavede den der video der, hvor jeg ligesom sådan siger, at jeg skal back to school, og jeg skal tage en HF'er hjemme. Jeg er ligesom heller ikke rigtig startet på det. Hvis jeg skal være ærlig, så har jeg lyst, fordi jeg vil gerne have uddannelse. Hvis jeg skal være helt ærlig, så har jeg heller ikke rigtig lyst, fordi jeg tror, at det er meget hårdere, end hvad jeg regner med. Fordi jeg har bare gået sådan lidt hele sommeren og tænkt, åh, det skal jeg nok klare, det skal nok gå og sådan noget. Jeg tror bare lidt, jeg har glemt, at det ligesom, det er jo stadigvæk skole, og jeg skal gøre det hele selv. Lige nu har jeg heller ikke rigtig tid til andet end YouTube, så det er sådan lidt svært for mig at se, hvordan jeg skal gå tid til skole også. Næste, det er den her The Professional, som er deres primer, som de fleste her nok godt kender. Den er sindssygt, sindssygt god. Det er den her, jeg har haft den før, og ja, den er virkelig, virkelig god. Den holder på ens makeup og gør ens porer mindre, og den er bare perf. Jeg har ikke engang brugt den her endnu, fordi jeg ikke har åbnet den. Nu kører vi også bare lige lidt på i en los ansigt også. Det var lidt for meget. Det næste, det er den her, som er en af deres nye produkter faktisk. Så det er sådan en her, som jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det, men den er bare rigtig god, okay? Det er sådan en, hvor der er sådan en lille bitte smule farve i, men det er ikke noget, som man så bemærker særlig meget. Det er også noget, som ligesom, du ved, minimerer porerne og sådan noget. Man skal lige huske brysten lidt, inden man bruger den. Og så nede i bunden, så er der ligesom den her sådan sponge, som man skal bruge den til. Det man egentlig bare gør, det er, at man skal bruge minimal af den her også. 1-2 dryp på den her. Up. Og så er det bare lige in the face. Der kommer virkelig meget ud af, at det kun er sådan to dryp. Jeg har ret mange bumser lige nu faktisk, og jeg ved ikke hvorfor, fordi nej, jeg ikke så tit har bumser, så 7-9-13, for jeg ikke får så mange flere lige forløbig. Men jeg ved ikke, jeg tror det er fordi, at jeg måske har levet en lille smule usundt. Jeg vil virkelig gerne være typen, der bare kunne, sådan, altså hvor jeg sådan blev addicted til fitness. Hvor jeg bare gik derop, fordi jeg rent faktisk havde lyst til at træne, og ikke skulle tvinge mig selv til at træne. Og jeg har også haft medlemskab i Fitness World, men jeg har lige sagt det op. Jeg fik det rigtig brugt, jeg synes det var lidt ligegyldigt at betale 250 kroner om måneden for noget, jeg ikke brugte. Jeg tror både, det handler omkring, at jeg ikke har haft tid, rigtig dårlig undskyldning. Men det er også fordi, jeg ikke rigtig gad. Den sidste, det er den her puder her, som er sådan en shine control. Det er, hvis man er meget sådan shiny, så kan man lige tage den her putte lidt på. Jeg ved sådan, hvis man har meget olieret hud og sådan noget. Så hvis man bliver olieret nogle steder, så kan man bruge den i løbet af dagen. Det man gør, det er der nede i bunden igen. Er sådan en her lille børste her, så skubber du den lige op. Sådan der. Og så har du den her oppe i toppen, som simpelthen er sådan selve puderen. Den skal lige have skrue open. Og så går du bare lige her ned i låget, for eksempel, kan du gøre det. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg gør mig klar til, men... Jeg gør mig bare klar. Jeg gør mig klar til dagen. Så tager du egentlig bare lige puderen på her, og så kan du bare lige dupe den på de steder, hvor du tænker, sådan, du bliver shiny i løbet af dagen, eller når du bruger den i løbet af dagen. Jeg er jo blevet vært på Coke TV, og det synes jeg er mega fedt. Jeg har heller ikke rigtig snakket om det på min kanal nu faktisk. Ja, det ved jeg ikke, det har jeg bare glemt at gøre. Så det er jeg virkelig glad for, og det er sådan en ret stor ting, synes jeg. Det her er den kæmpe store blyant, som Benefit ligesom har lavet i samarbejde med deres nye concealer, som er kommet ud. Eller det er faktisk deres gamle concealers, men med ny indpakning, kan man sige det sådan. Og så er der også kommet en ny concealer. Den her er der simpelthen alle deres nye concealers nede i, og sådan nogle masse cute, søde ting. Men jeg tænker lige at gennemgå til sidst, hvad der ligger nede i, fordi ligesom det er en del giveawayen også, men der ligger i hvert fald de her fire concealers i, og jeg tænker egentlig bare, at jeg vil bruge dem alle sammen nu. Det lyder måske en lille smule voldsomt, men jeg tænker, at bare lige for at I kan se sådan alle sammen i en action, så bruger jeg dem alle sammen nu. Så jeg bruger fire concealers. Okay, den første, som jeg starter med, det er den her, som er deres hydrating concealer, som er deres gamle concealer her, som så sådan her ud. Den hed Fake Up førhen, men nu hedder den så Boring Hydrating Concealer. De hedder alle sammen Boring, men de hedder sådan noget forskelligt med hydrating, og så er der en, der hedder Airbrush Concealer. Men den her, den tager vi til at starte med. Men det her, det er egentlig sådan en her, man bruger under øjnene, fordi den er sådan lavet til specielt under øjnene. Jeg bruger bare lige hurtigt min den her Beauty Blender. Så er der deres Brightening Concealer, som også hedder Boring, og det her, det var førhen deres Erase Paste Concealer, som jeg også har her. Det her er den gamle indpakning, som jeg faktisk synes er mega cute. Jeg er ret glad for den her indpakning, så jeg er lidt ked af det over det, men det er også sådan lidt meh. Det her, det er en Brightening Concealer, og den her, den er altså full coverage. Den kommer i sådan en bøtteform her-agtigt, eller sådan hvor du stikker fingeren ned i. Så det gør vi også bare lige. Jeg bruger endda også bare lige mine fingre til at blende det ud med, fordi det synes jeg nogle gange fungerer bedst faktisk. Beauty Guru Anna, right here. Jeg bruger den bare lidt under mine øjne, og så putter jeg bare lidt på den her bums, jeg har lige her, fordi den irriterer mig rigtig, rigtig meget, og det kan jeg ikke så godt lide. Så har jeg den anden her, som førhen var deres Boring Concealer, men hedder nu Industrial, okay, jeg kan ikke sige nu, men Strength Concealer, ja, den hedder det der. Den har jeg næsten stadigvæk indpakning som før, men kommer jo i sådan en bøtteform her, og har også full coverage, så den tænker jeg bare lige, at den tager jeg lige på de sådan steder, hvor jeg virkelig gerne vil have full coverage, som f.eks. mine bumser, fordi det har jeg virkelig meget brug for. Jeg føler lidt, at
beauty-videoer ved at dø lidt på YouTube. Jeg ved ikke, om det bare mig. Jeg siger det her, fordi at jeg faktisk er ked af det over det. Fordi da jeg startede på YouTube, der var jeg jo en lille bitte Anna på 12 år, der gjorde mig klar til en Halloween-fest. Grunden til, at jeg startede på YouTube, var fordi jeg ville lave makeup-videoer og mode-videoer og sådan, men mest af alt fordi jeg ville lave makeup-videoer. Fordi jeg altid har haft en kæmpe passion for makeup og synes, at det er sådan, det er ligesom farveblyanter. Du ved sådan, hvis man godt kan lide at tegne, så tegner jeg bare mig selv i hovedet i stedet for. Det gør bare lidt ondt i mit hjerte, at jeg føler lidt, at beauty-videoer ikke er lige så set mere som for eksempel entertainment-videoer. Jeg synes virkelig, det er synd, fordi at makeup det er altså bare så nice. Jeg elsker at se sådan nogle, hvor der er sådan for eksempel first impressions eller nye produkter eller sådan noget, for jeg synes bare, det er mega hyggeligt. Og så får man inspiration til, hvad man selv kan købe næste gang, man skal ud og købe makeup. Den sidste concealer der, det er deres Airbrush Concealer, som er deres helt nye concealer, så det er altså en helt ny en, og det er den her, den har medium coverage. Jeg har ikke rigtig mere, jeg skal have dækket lige nu, men jeg tænker bare lige hurtigt, bare bruger den for lige at gøre det. Den har også en mega cute indpakning, og den her, den er så blød at røre ved. Altså, det er helt absurd sindssygt, fordi den har jo den her airbrush-følelse. Den er helt vildt dejlig. Og sådan mega god på huden også og sådan noget. That's it for the concealer. Now we're going vital to this. Ej, de er jo kommet ud med en ny bronzer også. Og det her, det er deres Hoola Light Bronzer, som der er Hoola Bronzer, som I nok alle sammen godt kender. Og så er den her, som er lidt lyser, og den synes jeg er mega genialt lavet til folk som mig. For eksempel, der bliver ret blege om vinteren. Så det er ret genialt til nu her faktisk. Jeg lavede jo lige alligevel snakke lidt videre omkring det der med Coke TV, og det tænker jeg, lige kunne gøre nu her. Fordi at jeg er jo blevet den nye Coke TV-vært, og det betyder ret meget for mig. Og seriøst, det er et af de fedeste jobs nogensinde. Altså virkelig, jeg er så glad for, at jeg har fået lov til at være med. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke rigtig har snakket om det, fordi jeg faktisk var vildt excited over det, men jeg har bare ikke lige haft tid til sådan noget at nævne det i en video her på det sidste stykke tid. Hvad sker der ellers i mit liv lige pt? Jeg ved faktisk, at jeg sidder lidt blandt min bronze ud. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste, der gør det. Jeg føler lidt, at jeg er den eneste, der gør det, men det gør jeg altså tit, fordi jeg føler, at jeg vil ikke have de der skarpe bronze kanter. Næste produkt, det er også et nyt produkt fra Benefit, og det er den her Benefit Dandelion Twinkle Dandelion. Ej, det minder mig mega meget om Orange is the New Black og hende der Crazy Eyes. Er det ikke det, hun kalder Dandelion? Jo, det er. Ej, jo, det er. Jeg er så langt bagud med hensyn til serien. Orange is the New Black har jo været kendt i så lang tid, og jeg først begynder at se den nu. Faktisk begynder at se den sammen med Alexander, og jeg er bare sådan helt sådan, wow, den er bare god, den her. Det her det er i hvert fald deres nye highlighter for Benefit, og den er sindssyg. Altså, jeg synes virkelig, det er nice. Der er. De har også en blush, der hedder det her Dandelion, eller hvad det er. Men jeg kan ikke finde at sige det lige nu. Men jeg bruger egentlig bare ligesom highlight, for de steder, man highlighter. Jeg elsker highlighter. Jeg elsker at prøve nye highlighter og bronzers. Jeg lever for nye highlighter og bronzers. Jeg synes virkelig også, Benefit gør det godt. Altså det her, det ser jeg ikke bare fordi jeg har fået sendt de her produkter, men jeg kan virkelig godt lide Benefit. Det har altid været et af mine yndlingsmærker, også fordi de har den sødeste indpakning i hele verden. Det næste ting, vi skal tage, det er blush, og der har jeg den her nye blush her, der hedder California, eller den er faktisk ikke så ny mere, men den er den flotteste blush i hele verden. Look at this. Så den tager vi lige lidt på af, og jeg sådan, du ved, jeg er faktisk ikke den største blush type, fordi jeg har naturlig meget røde kinder. Det har jeg i hvert fald, så derfor så bruger jeg ikke så tit blush, men jeg synes faktisk, det ser meget sødt ud, sådan en lille glød til ens ansigt, men det er sådan mere om vinteren, jeg bruger den, så jeg også, jeg dupper meget sådan stille og roligt på, fordi jeg er bange for at få alt for meget på. Men det er virkelig godt, den der blush. Den lugter rigtig til børsten. Lækker. Nu skal vi til min øjenbryn, og sådan, som I måske ved, eller det ved I måske ikke, jeg går ikke sådan sindssygt meget op i min øjenbryn, fordi at mine øjenbryn, de sidder bare som de er. De er bare som de er, jeg fylder dem bare lidt lidt ud. Men Benefit er jo mega kendt for deres brynprodukter, og derfor så har jeg fået de her to her, og de er mega nice. Der er sådan en lille spule her, som jeg lige først børster min bryn igennem med her. Og så tegner jeg dem egentlig bare lige op her med den her lille ting her. Jeg føler lidt den her, den godt kunne være sådan noget, ligesom de der Anastasia, eller hvad de hedder. Jeg ved det ikke helt præcis, men jeg har i hvert fald hørt alt for meget om dem også. Jeg prøver købe den anden, så jeg kan sammenligne det med hinanden. Jeg er ikke særlig god til sådan noget her, men jeg prøver virkelig, okay? Der er faktisk noget, jeg vil sige, for jeg synes, det er så mærkeligt, jeg forstår det ikke rigtigt, og måske kan hjælpe mig, jeg ved det ikke. Jeg havde lige rundet 100k, og jeg var så glad, at jeg følte bare, at der var ingenting, jeg kunne få mig ud. Jeg var sådan helt op og svæve på en sky, og alting kørte bare for mig, sådan, jeg følte virkelig, at jeg ejede hele verden, det er ikke uden at jeg gjorde det. Men det var som om, at der bare var ingenting, der kunne gøre mig ked af det. Men så tog jeg til Odense med veninden, fordi jeg tænkte, at jeg skulle fejre det, og jeg skulle have nogle nachos, fordi jeg elsker nachos. Og så blev jeg lidt uvenner, og så blev jeg ked af det, og så det ødelagde bare at tage mit humør. Jeg forstod det bare ikke sådan, hvordan kan man være så glad og så blive så ked af det. Altså, jeg forstår ikke, hvordan at verden hænger sammen, hvis det er, at for at man skal være glad midlertidigt, så kan man bare blive pisse ked af det igen. Jeg er virkelig træt af det, fordi jeg føler, at jeg er ked af det alt for meget i forhold til, hvor meget jeg er glad. Jeg føler virkelig, at mange sådan tror, at man bare er glad hele tiden, eller jeg er måske bare glad hele tiden, fordi alle skriver altid bare, du er så positiv i din video, er altid, du er så glad, og din glæde smitter virkelig af. Altså, det er jeg mega glad for, jeg vil jo kun gøre jer glad. Jeg føler bare sådan, at jeg nærmest lyver over for jer ved, at jeg er så glad hele tiden, fordi det er altså desværre bare ikke. Der er fandme tit, hvor det jeg ligger og nærmest græder mig selv i søvn, fordi jeg bare er mega følsom, og der skal ingenting til, før jeg bliver ked af det, og det er virkelig, virkelig nederen. Men nu tager jeg lige den her Give Me Brow her, bror. Det virker bare så mærkeligt, at det skal være sådan, at man bliver så glad for at bare blive så ked af det. Jeg kan ikke forstå det. Nu gør jeg lige hurtigt det her, for jeg kan ikke lige snakke, mens jeg gør det. Jeg føler måske, min bryn på en tand for mørke der. Det må nok snakke om at være ked af det. Vi skal være glade alle sammen, okay? Jeg føler bare, det er vigtigt, at I ved, som jeg har sagt før, at hvis I føler jer alene i verden, så skal I bare vide, at jeg har alt. Tid. Vi går videre til mascara, og jeg har den her tinted primer her. Det er deres The Real Tinted Primer, som er sindssygt god. Det er sådan en mascara primer, og den er brun, og det er derfor kan du også godt bruge den sådan alene. Du kan godt bare tage den på, og så bare have den på som en brun mascara. Brun mascara er faktisk ret flot. Det er ligesom brune øjne, det er også ret flot. Fiber har brune øjne. Andre mennesker har brune øjne. Jeg har heller ikke særlig god til at snakke her længe om mascara, faktisk. Det er lidt dumt. Hvad er det, der banker sådan på min dør?
Det er jo bare vinden. Den her er så god. Jeg har faktisk også den her Benefit The Real Mascara, deres rigtige appen, som jeg har selv. Det er ikke en, jeg har fået. Benefit, det er en, jeg selv har fået i julegave faktisk. Så den bruger jeg også bare lige hurtigt, fordi at jeg har brug for noget mascara. Det makeup produkt, jeg elsker allermest, udover bronzer, highlight, det mascara. Fordi jeg føler sådan, at selvom jeg kan lægge hele min makeup, så er det først, når jeg har mascara på, at den er fuldendt. Fordi jeg går så meget op i mine vipper, fordi jeg vil gerne, at de skal være lange og fyldige, men de skal heller ikke have sådan klumpet, vel? Giver det mening? Jeg er så dårlig til at snakke, når jeg lægger mascara. Jeg har også deres Roller Lash, som er min absolut yndlingsmascara. En af mine absolut yndlingsmascara i hele verden i hvert fald. Og den her, den har jeg allerede også. Og det her, det er sådan, jeg har meget lidt tilbage i den her, så det er sådan lidt backup, jeg har i den. Men jeg tænker bare lige, at bruge den her, for ikke at skulle åbne den anden der. Det er en type sådan, the most beautiful eye vips you have ever seen. Eye vips. Og de hedder sgu da lashes. Gud, det havde jeg ikke glemt. I forstår kun det her, hvis I har set filmen, der hedder Bjergkøben i Grand Prix. Og hvis I ikke har set den, så skal I se den nu. Den er så god. Jeg ser den hver evigste jul sammen med min far, fordi at han bare elsker den. Jeg har faktisk heller ikke fortalt jer, at jeg har fået en ny linse. Det ved jeg ikke, om I har bemærket, men den er ret god. Jeg har bare ikke lige brugt den sådan helt optimalt lige nu, fordi at den baggrund er lidt for tæt på mig. Jeg har købt Alexanders gamle linse til hans gamle kamera. Det er nice. So now I'm done with my makeup and... Nej, det er faktisk ikke lige nu. Jeg har faktisk stadigvæk de her to tilbage. Det er deres The Real Double the Lip. Altså, det er en læbestift. Jeg har fået to ret vilde farver. Den ene hedder Flame Game, og den anden hedder Criminally Coral. Det er sådan koralfarvet en og sådan orange farvet. Jeg tager den her. Jeg tror, jeg tager den her koral her, fordi sidste gang, jeg brugte den her, gør jeg ikke? Jeg har nemlig prøvet den her orange farve her, har jeg ikke. Okay, det er den koralfarve, jeg har prøvet før, så den tager jeg ikke lige på nu her. Så det ligner faktisk sygt meget præcis med skaren, fordi det er næsten med samme serie. Og det, der sådan er så nice for dem her, det er, at de har sådan to i en-agtigt, giver det mening, sådan, så der er to farver i en, så det sådan, giver sådan ombre-effekt på læben. Ej, hvor mærkeligt, jeg startede med overlæben. Hvorfor gør jeg det? Gud, hvor er jeg god til at lægge det bare, nej. Wow, den er virkelig orange, den her. Men nu tænker jeg bare lige, at jeg vil gå til giveawayen, som er den her blyant her, I selvfølgelig kan vinde her. Den her blyant her, den har ikke været åbnet endnu overhovedet. Det er bare jeres blyant, og derfor så tænker jeg bare, at vise jer min blyant i stedet for. Det er som sagt bare den her lille blyant ting her, og indeni er der alle de der concealer, som jeg lige viste. Indeni er der de her fire concealers her, som er deres nye concealer, og de er sindssygt gode. Og så er der nogle mega cute skoleting indeni også, og det er først de her Benefit blyanter her, så er der nogle Benefit viskelæder her, som ligesom er formet ud efter sådan en concealersne. Så er der nogle mega cute hjerteklips. Og så er der den her ting her, som ser sådan her ud. Der står på her, time for real life research. Så står der to from, so about your dark circles, love life, bathroom, selfie, drunk takes, mascara, tears. Alt muligt her løg står der på den her. Og så kan man sige, this time we will erase it with boring concealer, girls night in, cocktails, hugs. Den kan I vinde, hvis I bare går ind på Instagram. Alle reglerne står derinde, men der kan I selvfølgelig vinde den her. Blyant her med alle de her ting ind i, og I skal bare gå ind og deltage inde på Instagram. Nu hvor jeg har fået sagt alle de her ting her, så var det lige bare for den her video. Jeg håber sindssygt meget, I kunne lige se med. Husk at like og skrive, hvis I kunne tænke flere sådan her. Og så husk at abonnere nedenunder, det vil gøre mig rigtig glad. Og ses vi selvfølgelig bare i næste video. Hej!